Hvor du normalt dyse eller nogle små dyser, når du skal lave sådan noget der? Det er så skille. Det er så skille. Det kommer an på, hvilken hvor tyk steg man skal lave. Ja. Men jeg tænkte på, fordi det der, det er sådan meget fint alligevel, ikke? Der er lavet sådan specielle dyser til, om du skal have en stor. Jeg går op med bilen. Kom så. Kom så. Går du hende? Går du hende? Den filmatiseret. Come on.